og så kan man gå hen og lave noget andet. Men himlen skal jeg nok komme til igen. Så tager jeg lige og lave det græs lidt mørkt her, fordi så kan jeg lave det lyser bag. Og det går sådan lidt her, så kommer sanden. Jeg tror, det kommer, når man holder op med så meget at tænke på. Men det er ikke hele tiden. Altså, jeg er selvfølgelig i nogle tidspunkter, hvor jeg er lidt prøver noget nyt, og så sidder man der og skal tænke, og lave mange overvejelser, spille meget tid. Men her med landskab har jeg altid været meget. Jeg malede landskab altid. Og det er kun det seneste par år, jeg har prøvet noget andet. Måske dyrene også, men jeg synes, landskab har altid været nemt for mig at male. Det der med det lysegrønne græs, eller det er sådan lidt lyse, det vil jeg vente med, fordi den kan man få tonet sig lidt senere. Jeg skal lige lave noget. På vandet virker lidt smudset, men det er lige meget. Jeg er meget glad for de to former for blå, for alle andre blå farver kan det nærmest en blanding mellem de to. Er det cyan og ultramarin, ja. Fordi du kan få blå farve, der hedder, der er mange, der er meget, meget glade for noget, der hedder Eisenblau, eller preussiske blå. Men preussiske blå er næsten tæt på den her blå. Det er begge to noget med cyanidforbindelse. Den ene er en kobbercyanidforbindelse, og den anden er en jerncyanidforbindelse. Men den jerncyanidforbindelse er lidt mere beskidt. Så der er ingen grund til det. Jeg kunne købe talocyan, det der, som jeg bruger nu, og gøre den beskidt, hvis du absolut vil have noget beskidte farve. Så kan jeg gøre det bare lidt mere beskidt. Der er ingen grund til at købe den. Men vil man have de her farver nu, når man siger lyset her, så tager jeg en lille smule af, og så skal man blandes meget lyst. Jeg laver ikke detaljer nu, det kommer senere. Det er bare lige at få et område med nogle, og så vandet her nede under. Og så er der vand her bagved her. Jeg har ikke set. Så kan jeg konvertere det farve, jeg har til overskud med blå og lidt violet ved at komme lidt varme farve i. Og det vil sige, det er altid en kombination af alting. Så det der farve her og gul. Fordi man kan komme de andre røde i, men der er ikke nødvendigt. Så skal jeg bare komme gul og masser af hvid. Så kan jeg lave det sand foran. De farver, som jeg bruger mest, er gul, fordi de blålige farver er meget mere gennemtrængende, meget mere stærke, så det bruger man ikke så meget af. I forhold til, man kan bruge meget af det, men man bruger ikke volumemæssigt så meget af det. Men gul, det er noget, der ryger hurtigst. Når jeg køber farver, så køber jeg en af hver, og måske 3 gul og 6 gange hvid maling. Der, så det er gul i. Så tager jeg det der farve, jeg har blandet. Du kan sige, det er blandet af de to farver der. Ikke? Så får man lidt grøn i farve, så justerer man det meget med lidt rød og gul. Så får du den der farve her. Det går lidt op, ja. Jeg skal nok tegne de andre ting, der kommer af hytten og så videre, men det skal jeg ikke beskæftige mig med nu. Jeg skal bare lige tegne den indsål går ned. Jeg holder penslen på den måde. Det er for at få et meget nærmest tegneagtigt robust streg. Når jeg begynder at lave noget mere, ligesom, så holder jeg den som tryllestav.
Så jeg har dækket stort set det areal, jeg vil gerne have, for jeg vil positionere tingene i forhold til min kan man sige, viewpoint. Der er nogle ting, jeg vil gerne have væk. Jeg vil gerne have den der træstump med. Jeg synes, den generer. Den vil jeg gerne tage væk, og jeg vil gerne tage den der hammock. Så tegner jeg bare måske lige den der top. Så kommer nogle græs ting. Jeg ved ikke, om det kan gøres nu, men jeg kan i hvert fald starte op med at lave de andre ting. Man kan bruge ekstremt meget viden, når man skal. Det virker mørkt, det virker lyst her på min palet, men når man maler på lærredet i forhold til andre farver, så skifter den, ikke? Det vil sige, at man skal igen bare lægge noget mere hvidt i. Upsi. Ja. Male lidt ind, fordi jeg ved godt, at græsstråene kommer helt derud, så jeg tegner lidt ind for det område, så tegner man det om igen. Men det er bare for ligesom at stadfæste, hvor de forskellige ting skal være i billedet. Så kan man rise dem op igen. Der er nogle kunstnere, der maler meget løst i den, og når de maler så hurtigt, så løst, så har den en fantastisk moderne kunsteffekt. Færgesmaler og sådan noget, hvor de slet ikke laver nogle detaljer. Så kan du lige ane, Karin Lindemann var også sådan, så kan du lige ane, at der er et landskab og sådan noget, men det virker meget, meget beroligende, men samtidig spændende. Eneste ting, du ikke kan snyde dig fra, hvis du laver en vandkant, så må den aldrig være skæv, fordi det generer folk, det generer alle sammen, inkludering mig selv. Så jeg plejer at måle lidt, og hvis du senere ikke har fået den rigtigt, så kan man lægge en stykke pap over, så lave det farve, så får den bare lige så, fordi der er ikke noget mere generende, hvis der er en vandkant, eller en horisont, eller som er skæv, ikke? Bjergene må godt være, men vand må ikke, fordi vi uanset om det er et moderne billede eller ej, men det fungerer ikke, hvis man gør det på den måde. Så der skal man huske, at det må ikke svinge op og ned. Super. Medmindre den har en fuldstændig diffus, hvor vandet forsvinder i et slags tog, så kan man godt lave det. Så kan man lave det der. Det er bare mere vigtigt. Og der vil jeg slet ikke lægge nogen detaljer ind nu, men det er bare for ligesom lysne den lidt. Så kommer jeg til næste fase, hvor jeg skal lave lidt mere. Det var det. Et sandet billede. Skal vi have noget vand? Er der nogle aber? Ja, over bag. Det leger inde i skoven. De blev på med hætte. De sidder inde i kælderen. Da jeg gik op til hytten, så var en helt 3-4 stykker, der gik helt tæt på. Og kiggede. Så gik jeg og lavede sammen som de gør. Ja, nu kommer de. Oppe i træerne nu. De er meget nysgerrige. Det kan godt være, at de er trætte af de abefester, og så synes de, det her det er måske meget, meget sjovt. Ja, det er folk, der er så stille. De kan også være det. Ja. Så er jeg bare lidt mere hvidt. Så. Det gule, som jeg fik, er ikke det mest optimale. Den er mere hen mod det, man kalder cadmiumgul. Det skal være citrongul, fordi du siger, at den giver ikke den helt. Jeg plejer at købe citrongul, fordi det er den absolut reneste farve, men man bruger det også i trykkeri. Du kan ikke lave en ren gul farve.